Hej og velkommen til øvelsen omkring gammastråler. Gammastråler er i familien røntgenstråling. De har bare endnu mere energi, og derfor er de endnu farligere. En gammastråle er en energirig foton, og den udsendes i to tempi. Først udsendes der en betastråle. Her ses de to udsatte en betastråle, og bliver dermed lavet om til barium. Den her stjerne betyder, at den har meget energi. For at komme af med energien, den har i overskud, så udsender den en foton. Den her lille procedule eller bølge er tegn på en foton. En foton udsendes også med lysets hastighed, men har ikke nogen hvilemasse, på samme måde som lyset heller ikke har nogen hvilemasse. Når den heller ikke har nogen hvilemasse, har den en meget lang, den kan bevæge sig meget langt, inden den bliver bremst, og den har også en meget stærk gennemtrækning. Der skal faktisk bruges bly til at standse. På samme måde som man har blyforklæder på, når man skal have taget røntgenstråling på hospitaler. Det første jeg gjorde her, det var at måle baggrundsstråling til 4. Nu er der 2 målinger til gennemsnit. Det er omtaget 1 cm væk, 5 cm, 10 cm væk og 15 cm væk. Vores gammastråle. En centimeter væk. 10 sekunder. Den giver 736. Trækker vi baggrundsstråling på 4 fra, giver det 732. Og årsagen til, der er mindre, den giver mindre end betastrålen, er sygt. Stoffet i den, eller den er blevet gammel og syg. Det var 1 cm, nu sætter jeg den op. 5 cm. Og starter den. Den giver 104. Så er jeg bare på det 100. Til eksamen jeg selvfølgelig lave 2 målinger og bestemme gennemsnittet. Da det som der man giver mere række. Nu sætter vi så på 10 cm. Trækker vi baggrundsstråling fra, kommer vi ned på midten. Oh. 5 cm vil jeg ikke udføre her, men man kan næsten se, at den er faldet næsten ud på 10 cm. Så man kan ligesom sige, at den har en noget længere rækkevidde end alfastrålen og betastrålen. Tak.